Hej piger. Vi har besluttet os for at lave sådan en månedlig vlog med behind the scenes og så videre. Det var meningen, at vi først ville gøre det i næste måned, men vi har lagersalg og Black Week og sådan noget, som vi tænkte kunne være hyggeligt at følge med på. Det er lige nu den 16. november. Klokken den er lige nu omkring 7, og vi holder lagersalg i dag, så jeg skal hen på vores gamle lager, og så tænker jeg, at jeg vil lave lidt behind the scenes i dag, og så glæder vi os til at se en masse af jer. Så er vi ved at være klar. Jeg tager imod jer. Ja, så er vi ready. Det store lokale her. Nej. Hvordan gør man det her? Hey venner. Vi er lige nu til lagersalg. Ægte lager. Ægte. Og det er mega nice. Der er mega mange mennesker. Der skal Tiltrængt pause. Så Jette, vil du lave en status om, hvordan du synes, det er gået i dag? Jeg synes, det er gået ud over alle forventninger, og det har været super dejligt at se, at der er så mange, der er mødt op. Hvad synes du, Maja? Kim, hvorfor går du? Maja, jeg synes du også, det har været en god dag. Det har været så god en dag. Ej, hvor mange dejligt. dejlige kunder. Hvad synes du, Kim? Det har været en fantastisk dag. Halløj alle sammen. I dag der er vi i gang med at lave lidt administrativt, og udover det har vi fået nogle samples hjem, som Alberte og jeg er i gang med at prøve, eller mest Alberte faktisk. Kan du lige vinke, please? Jeg zoomer ind på dit ansigt. Den fine sag, jeg har på, det er også sample, som er mega pæn. Vi er i hvert fald meget excited over den, så den kommer i hvert fald i produktion på et tidspunkt. On Monday. Ja, men jeg tror, det er fordi, vi har bedt om en stram version, de skrev om på nogen. Ja. Den føler jeg ret god. Ja, jeg føler faktisk også noget pænt. Ja, Den er sådan, jeg kan også godt lide, at ærmerne er lange. Ja. Den er virkelig rar på. Ja, den er virkelig. Ja, den er også god på dig, Karo. Der er også en god længde, den har her. Skal vi tage billeder af de her samples måske? Du lige sætte den pænere bagpå. Meget pænt. Den er virkelig pæn. Ja. Jeg kan også virkelig godt lide farven, jeg synes virkelig, det er en pæn farve. Jeg synes, det skal være den der farve. Ja, synes jeg også. Ja, vi kan tage på begge to. Jeg synes, vi skal blive bedre til at poste den hver anden dag derinde. Ja. Nu når Karo har noget på, så bliver det jo meningen. Kan I se nummeret på den? Ja. Den der inde i, hvad hedder det? I samplet I dag, og så kan jeg sende den her over. Skal I tage billeder af den så? Ja. Det er den her tegn. Det er bare til selv. Nej. Ja. Nu, hvad laver vi nu? Du laver ikke noget. Ej, den er gået i stykker. Albert, du har ødelagt den! Sådan, det var helt krøllet-agtigt. Ej, Pia, Jeg har taget mors gamle lage frem og sådan. det er bedre at gøre det med væggen, så. Altså, jamen, det skal stimes, vel? Ja, det kunne vi selvfølgelig gøre. No! Det er fordi, at vi har det her rum, som sådan vores kontor er derude, så har vi det her lille rum. Og det har lidt været et opbevaringsrum indtil nu. Men nu er vi i gang med at lave det om til et contentrum. Eller Karo, altså. Eller i gang. Det var virkelig ikke, hvad jeg regnede med det her. Når sætter I det. Nej, fordi... Ja, det vil jeg bare lige prøve. Men jeg havde virkelig regnet med, at det var sådan lidt været, da vi går ud. Ja, selv. Jeg ved ikke, Om jeg kigger på de der videoer, jeg har taget ind, men... Jeg vil tjekke. Altså, løsningen er lidt nødt til. Ja, dårlig nyhed. Gav vi ikke guld til Sisse? Det tror vi gør. Nå, men så står vi derovre. God nyhed, Anastasia. Så kommer jeg. Altså, det er jo ikke ubrugeligt. En midlertidig løsning for et studie. Okay, den optager nu. Altså, skal jeg så på firma eller videre? Bare på den her, og så... Ja, vi får både til at tage billeder på sådan en kamera, og så også på telefonen, så kort video, sådan, hvor man lige laver en twirl rundt. Okay.
Hej piger. Nu har vi lige lavet escape room. Og hvem vandt? Jeg ved bare ikke lidt. Det gjorde vildt. Du er bare en virkelig dårlig YouTuber. Jeg vil bare sådan, hej. Mom and dad. Har du været med i Danmark har talent? Hvad du være, Kau? Nej, Kau, hvad har du gjort? Jongleret med bananer. Dansede du i Danmark har talent? Er det nu, vi skal spørge, om du ikke bliver chokhorn eller de andre? Alle vinklerne med sådan. Girl dinner. Skal jeg lige fylde dig? Nej. Ej, Alberte gav dig lige det største sejder i verden. Escape room, det var virkelig sjovt. Der var ikke nogen af os, der kunne klare den, så der var ikke nogen af os, der kom ud. Benjamin, så bliver du kamerasøj nu. Isa får en lille Aperol. Hvad rater du den? 7 ud af 10. Rater du din cola? 11 ud af 10. 8 ud af 10. Hvad rater du? 8 ud af 10? Nå, hvad? Hvad rater du? Jeg ved ikke, jeg rater bare. Hvad siger du, hvad er du? Jamen, maden eller? Din cola? Eller selskabet. Eller det sidste kys. Hvor er vi dårlige til bare. Jeg skal vise op, skal jeg ramme dig, eller skal jeg? Jeg er ikke så sart. Men lignede det, at den var ved at ramme hende der? Men jeg ved ikke, om man skal have mere Alberte i fokus. Har vi ramt dig? Nej. Jeg prøver. Jeg står lige på. For I har jo haft en sample en gang før. Det er så kun 5 cm længere end... Hvor vil du til 7? Jamen, det giver ingen mening. De er jo kun 3 cm kortere end vores nuværende længde. Det tror jeg faktisk måske er fint. Ja, så 7, og så den her, den tilføjer vi lige. Hvad mindre Ja, jeg tror ikke lige det her til et match. Det er også bare helt over med sneakers på til. Nej, det vi filmede jeg engang, men sådan, nu fik du lov til at få det vist. Nå, men jeg vil bare lige give en lille opdatering. Det er Black Week, det er torsdag i dag. Ja, så jeg glæder mig til at lave behind the scenes. Jeg glæder mig helt vildt meget til i morgen. Jeg er virkelig spændt og nervøs for, hvordan det hele kommer til at gå. Nu har vi haft Black Week hele ugen, men faktisk med det samme udsalg hele ugen. Men derfor plejer det bare stadig at være ekstra crazy om fredagen, fordi folk venter. Jeg er i hvert fald virkelig spændt på at se, om vi kan opnå de samme resultater som sidste år. Godmorgen, piger. Klokken er lige nu lidt 7, og vi er lige nu ind, og det er Black Friday, og vi glæder os mega meget til i dag. Så jeg tænkte bare lige at lave en lille intro, og så vil jeg filme nogle små clips i løbet af dagen, og så håber vi, det bliver en god dag. Vil jeg gå med på mig? Eller Klokken er lige nu 8, og det er lørdag. Jeg er blevet syg, det kan man måske godt høre, men vi er bagud med 2.500 år.